Hej, kendt for bekendt. Jeg vil lige vise MHA35 her. Det er en adapterplade til horndriver. Det er sådan, at hvis du har en trakt, der bruger det her store 35 mm gevind, så og din horndriver, du kommer med her, det er en af de helt flade her, det man kalder for en bolt-on, så er der jo problem med at få de to samlet, og det er derfor, at den her adapterplade, den er der simpelthen. Den har gevindet, 35 mm gevindet til trakten, og så har den så bolt-on til de forskellige konfigurationer. Alt afhængig af hvad type konfiguration skruehuller du har i driveren på den her side. Yes, det er alt hvad der egentlig er at sige om den jo. Ha' det kendt for bekendt, og gør det sjov med projekterne. Hej hej.